Jeg har sådan et ret, synes jeg, sådan et relativt komplekst forhold i virkeligheden til naturen, fordi på den ene side, så er jeg jo forsker, naturvidenskabsforsker, og jeg arbejder på den måde i virkeligheden med naturen hver eneste dag, men det er jo på sådan et meget abstrakt plan, om du vil, et meget, det er sådan teoretiserende, det er noget med en masse tal, og det, hvad kan man sige, jeg tror selv på, at et eller andet sted, så beskriver det den natur, vi er i, men det, kan man sige, det jo beskriver den jo uden at komme tæt på den, og uden ligesom at mærke den. Og så samtidig, så når jeg er på ekspeditioner ude i ødemarken, så oplever jeg, at naturen sådan kom helt tæt på, og hvor jeg sådan mærker, jeg simpelthen sådan mærker, kan man sige, mærker den, mærker kulden, mærker regn, mærker at være våd, mærker at være varm, mærker at være træt af og arbejde derude osv. Og så har endelig også sådan et, kan man sige, næsten, jeg vil kalde det sådan et lidt religiøst forhold til naturen. Og altså, jeg tror på, selvom jeg er naturvidenskabsmand, så tror jeg på, at der er, kan man sige, en eller anden form for besjæling, om du vil, af naturen. Noget, som vi ikke kan måle og veje. Da jeg var i Sibirien som pelsjæger, der var 23 år gammel, og hvor jeg får vild og var ved at fryse ihjel ude i ødemarken. Fordi det var sådan en oplevelse, hvor at, kan man sige, hvor at du oplever, hvor lille du er, kan man sige, i den store natur. Altså jeg var simpelthen, jeg havde fået vild, jeg skulle overnatte ude i minus 30 graders frost, og jeg var sikker på, overbevist om, at jeg skulle dø, og jeg var også ved at dø, jeg var ved at fryse ihjel derude, og så hele det her med ligesom at se dig selv på en eller anden måde, du sådan en, du oplever meget tydeligt, at du bare er sådan en lille, lille prik, om du vil. En lille, ubetydelig prik i virkeligheden. I en kæmpestor natur og en kæmpestor verden. Og man kan sige, at det bliver klart for en, at lige meget, om du lever, overlever eller om du dør, så får det absolut ingen betydning for, hvad kan man sige, for den verden, du befinder dig i derude. Altså det vil fortsætte næste dag, men det foregår præcis på samme måde, som det ville have foregået, om du havde været der eller ikke været der, om du er død eller levende. Så der får man en fornemmelse af, at man pludselig bliver meget, meget ubetydelig. Og man ser ligesom naturens storhed, magt, men også, kan man sige, om du vil, hvor skræmmende den kan være.